Føllet her er 12 timer gammelt. Det er født med meget stramme sener. Det betyder, at det går op på tåspidsen af hoven, og den kan ikke træde hælen ned. Det skal man gøre noget ved med det samme. Det første man gør, er at lave nogle fysioterapeutiske øvelser, hvor man får strukket benet ud, og på en sådan måde, at koden den bliver strakt ud, og tåen forsøges at strækkes fremad, så man laver et langt sejt stræk på senerne. Det skal gentages rigtig mange gange om dagen. Føllet skal også motioneres. Det skal ud og gå på et hårdt underlag. Det underlag, vi ser her, er lidt blødt. Det vil sige, at den har nemmere ved at grave tåen ned, og bliver ikke tvunget til at skal træde igennem med hælen. Så når vi er færdige med det her, så laver vi et større areal, hvor føllet kan gå, hvor der er et lidt mere hårdt underlag for den. De her øvelser skal gentages rigtig mange gange det første døgn. Hvis ikke det hjælper, så skal man være ret hurtig til at etablere en anden behandling, f.eks. en medicinsk behandling og beskæring og beslag.